alle sammen, og velkommen tilbage til kanalen, og velkommen til en ny video. I dag så har jeg en ny speedbuild video til jer. Og i dag så bygger jeg altså en café, og jeg vil også lige hurtigt, inden selve sådan videoen helt går i gang, så vil jeg også lige hurtigt undskylde for, hvis det lagger lidt i starten. Og det, jeg ved ikke, om det kun er, hvad hedder det, i mit redigeringsprogram, at det sådan, at selve skærmen lagger lidt, men det gør den altså kun her i starten, hvor der sådan kommer de her sociale medier frem, for jeg tror, der er en lille bug i mit redigeringsprogram med, at videoen sådan lagger nogle gange. Jeg håber virkelig ikke, at at man kan se, at det lagger ind i selve, hvad hedder det, ind på YouTube, for det laggede normalt for mig ind under, hvad hedder det, ind i Sims, og så da jeg sådan redigerede det her redigeringsprogram, altså Filmora, så tænkte jeg sådan, what? Hvorfor begynder det med at lagge sådan i starten? Og ja, jeg tror egentlig bare, at det er en normal bug, som der nogle gange kan komme. Men ja, i hvert fald velkommen til en ny video, og det ja, jeg har sagt, hvad vi bygger i dag. Men I kan finde den her café inde under mit galleri, som er her i Simming, hvis du selvfølgelig har lyst til at finde det, og har lyst til at downloade det, så er du i hvert fald velkommen til at gøre det. Den her café, den er sådan bygget på en anderledes måde. Altså nedenunder, der er der, hvad hedder det, caféen, hvor der er sådan en toilet, og der er selve caféen selvfølgelig, hvor man bestiller ting, og så ovenpå er der så det der sted, hvor det er, at selve café-owneren, altså selve ejeren af selve caféen, bor. Og jeg synes egentlig, det var en vild cool sådan, altså måde at bygge den her, hvad hedder det, det er jo en, på en måde sådan en slags lejlighed, det er en lejlighedsblok, hvor der er sådan en café nedenunder. Og jeg synes egentlig, det var sådan lidt cool lavet faktisk, for jeg har set det inde på Google. Jeg havde set et billede inde på Google af en italiensk café i virkeligheden. Og så tænkte jeg, ved hvad, jeg fik faktisk rigtig gerne prøve at gøre det. Og jeg synes egentlig, at resultatet må være meget pænt, og ja, jeg er rigtig glad for det. Og det andet, det er altså også, at det I ser lige nu, der er det ikke 100% det samme, som når I downloader det. For altså kun selve bygningen og lidt af indretningen. Undskyld. Men det er i hvert fald fordi, at da jeg sad og spillede Sims, så var det, at mit Sims lige pludselig bare crashed på grund af en eller anden underlig, hvad hedder det, fejl ind i spillet. Hvilket er virkelig underligt, fordi det crasher aldrig for mig, og jeg tror, det er det første gang, at det nogensinde crashede på den her nye computer, som jeg har. Eller, det er ikke en ny computer, men ja, I forstår, hvad jeg mener. Så jeg synes virkelig, det var underligt, altså, at det sådan crashede. Så jeg var nødt til at lave det hele om igen, altså sådan selve bygningen og alt skulle laves om igen, så det er virkelig nederen, og jeg var lige ved at give op, altså sådan til sidst, før jeg var sådan, ej, jeg orker virkelig ikke at bygge det, fordi det tog mig så lang tid om at bygge det her. Og det er derfor, jeg speedede den her video så meget op. Altså, jeg har speedet det op med 8, jeg har speedet det op med 10, jeg har speedet det op med 7 og alt muligt. Der er forskellige speeds hastigheder i den her video. Og grunden til, at jeg sådan speeder dem så meget op, det er fordi, for eksempel, så bliver den 20 minutter, og det gider jeg ikke. Altså, det er bare lidt for langt, at en video er sådan 20 minutter, altså en speedbuild video, hvor jeg bare bygger en lille café. Altså det er sådan lidt, ja. Men I må meget gerne skrive i kommentarfeltet, sådan, hvad længden på mine videoer er, som I synes, der burde være. Altså for eksempel, om I synes, min let play skal være sådan 30 minutter, og min speedbuild skal være sådan 10 eller 15 minutter, eller 5 minutter, eller sådan noget. Så I skriver bare ned i kommentarfeltet, hvor lange I gerne vil have mine videoer til at være. Så, ja. Og jeg har sådan en lille iste her ved siden af mig, fordi at jeg er virkelig tørstig, og når jeg sidder og optager, så er det, jeg hurtigt løber tør for sådan, hvad kan man sige, sådan, altså, jeg bliver meget tør i munden meget hurtigt, hvilket er virkelig underligt, selvom jeg lige har drukket vand. Så ja, jeg tager lige en sluk den her iced tea. Ja. Yes, okay, lad os bare hoppe videre. Og jeg startede selvfølgelig med at gøre det her udenfor, for jeg synes, at det kunne være rigtig cool at bygge det her udenfor sådan først. Og jeg tror faktisk ikke, at jeg har det der med i selve bygningen, eftersom det crashed. Så tror jeg faktisk, at jeg glemte til det der med. Det ved jeg ikke. Jeg ved det ikke med 100% sikkerhed. Så det er jo bare, det er jo bare super. Ja, jeg tror ikke, der er så meget andet. Altså sådan, selve caféen har fået en meget sådan sort og hvid farvetema inde i caféen. Og så er der sådan, udenfor der er der mursten og sådan planter og de her steder, hvor man kan sidde og spise. Og jeg synes virkelig, at caféen endte med at se så hyggeligt ud, og jeg har bare glædet mig til at skulle uploade den her video, for jeg har haft den klar i rigtig, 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 rigtig lang tid. Og efter den her video skal jeg tage optage Olives liv, fordi at
tro det eller være, jeg har fået så mange requests ind på Snapchat, og ind på min Instagram, og ind privat på Discord, og ind på min Discord-server, om folk, der bare spørger, hvornår Olives liv kommer. Og der er også nogen, der har spurgt det ind på min YouTube-kanal, og det er sådan et, jeg vil bare ikke love for meget, fordi, altså for eksempel, jeg vil rigtig gerne optage Olives liv, men hvis der bare er en dag, hvor jeg sådan tænker, åh, hvor er jeg træt, fordi jeg filmer om natten, eftersom jeg ikke har tid til det om dagen, fordi der er larm hjemme hos mig, eftersom der er sådan små børn, der løber og skriger rundt hele tiden, fordi de åbenbart leger, hvilket jeg synes er underligt. Men i hvert fald, det er derfor, jeg filmer nogle gange om natten, og hvis det nogle gange er mumler, så er det sådan også derfor. Og det kommer ikke til at, sådan, altså jeg kommer ikke til at filme særlig meget mere om natten, for, hvad hedder det, jeg kommer snart til at, sådan, at kunne op, eller ikke optage, jo, altså jeg kommer snart til at kunne optage på selve dagen, altså sådan på sådan om morgenen og sådan noget, for nu har jeg jo sabbatår, så jeg laver ikke særlig meget andet end faktisk at søge arbejde, så ja, egentlig også bare arbejde sådan, så det er sådan lidt det, altså sådan, det er det, jeg laver mit sabbatår lige nu, jeg skal snart søge ind til min uddannelse igen, som jeg håber, jeg kommer ind på, for jeg savner lidt at gå i skole, hvilket lyder virkelig underligt, ja, det lyder faktisk rigtig meget underligt. Så, ja, og jeg må meget gerne skrive noget kommentarfelt, sådan, hvad det er, I skal, og jeg vil gerne, altså, jeg elsker virkelig at lave nogle chit-chat-videoer, det er bare lidt underligt at sige det, altså, sådan, jeg føler, det er sådan noget, beauty-youtuber laver sådan chit-chat-video, hvor der er, de sådan, sætter mig op på, sådan noget, det har jeg i hvert fald hørt, men det laver vi altså også i Sims nu, imens vi sidder og bygger, så laver vi lige en chit-chat, for, altså, det gik jo en chit-chat, fordi jeg har ikke fået nogen spørgsmål, altså, fra jer, hvor der jeg sådan har sagt, at jeg skulle stille mig spørgsmål. Ja, hvis jeg forstår, hvad jeg mener. Men jeg tænker faktisk, at vi lige sådan snakker lidt om The Sims. Altså sådan, hvad der kommer til The Sims. Og hvis I har set mine nyheder og informationsvideo, I må meget gerne se den, hvis I ikke har set den. Og her i den her video, der er det altså, at jeg forklarer, hvad der kommer til The Sims inden for de næste måneder. For The Sims, de har sagt, at vi får 3 nye pakker inden for de næste 6 måneder. Vi får en expansion pack, en stuff pack og en game pack. Og jeg håber så inderligt meget, at selve, hvad hedder det, expansion packen er University. For, om jeg kan ikke vente længere. Altså det er sådan, jeg er jo i gang med Olives liv lige nu. Og det kunne være så cool, hvis der kommer University. Fordi så var det Olive, hun sådan, i stedet for sådan at skulle være sammen med sine venner og sådan noget. Jeg vil ikke spoil alt for meget omkring det, der kommer til at ske i Olives liv. Men hun har det jo ikke særlig sådan, hun er heller ikke særlig sådan tilpas med at være sammen med sine venner, for hun vil gerne bo helt selv, men det er ikke lige det, hun har råd til. Så, ja, hvis du ikke ser Olives liv, så vil jeg i hvert fald håbe det. Du, what? Hvis du ikke ser Olives liv, så vil jeg i hvert fald håbe, du vil give det en chance, og man behøver ikke at se Alisons liv og Harpers liv og sådan noget først. Man kan også bare se Olives liv, hvor jeg sådan i første afsnit sådan forklarer, hvad der er sket i de andre generationer, og det er teknisk set det. Men, ja. Lad os bare lige snakke lidt om The Sims. Ja, for i Olives liv, der havde jeg lidt tænkt mig sådan, at så var det, hun tog på college, og fik det bedre, og sådan. Ja, jeg vil ikke spoile alt for meget, fordi ellers bliver det kedeligt at sidde og se, men det er i hvert fald ikke det eneste. Ja, men jeg håber bare, at der kommer college til The Sims 4, for jeg savner det så meget. Altså, jeg havde University The Sims 3, og så var det så, at jeg glemte min brors ID og navn og adgangskode, alt muligt, og jeg kan ikke engang huske den e-mail, jeg brugte, så jeg kan ikke engang komme ind på den længere. Og på den, hvad hedder det, account, der havde jeg Sims 3, sådan næsten alle pakker, der nogensinde var kommet til Sims 3, og det er sådan lidt vildt, for nu har jeg kun Sims 3 grundspillet, og Seasons til Sims 3, det er det eneste, jeg har, fordi jeg spiller ikke så meget Sims 3 mere, jeg spiller egentlig kun for det meste Sims 4, hvilket jeg også synes er meget sjovere at spille, for det er meget mere udviklet, og kvaliteten er også meget bedre, og jeg elsker Sims 4, altså det er helt vildt. Ja, men ja, jeg tror ikke, der er så meget andet at sige om selve Sims. Altså, gamepack, der ved jeg virkelig ikke, hvad jeg vil have. Altså jo, det kunne være cool med sådan flere island-steder, altså sådan, eller familieture-steder, altså sådan, hvor familien kan tage på sommerferie, for eksempel. Eller tage på vinterferie, eller sådan, at der kom lidt flere, hvad kan man sige, steder, hvor familier kan tage hen, altså sådan for eksempel, ligesom Granite Falls, og Silverado, det er det, den hedder. Jeg vil gerne have flere sådan feriebyer, hvor man kan tage hen til.
hvilket kunne være så fedt, hvis de endelig bare gad at gøre det. For jeg kan rigtig godt bruge sådan en Island Adventures, eller sådan noget, hvor det er, at det er en eller anden, hvor man kan tage på stranden, og man kan svømme i havet, og man kan udforske selve havet og finde havfruer. Ej, det kunne være så cool, hvis det kom til Sims 4, selvfølgelig, for det har været Sims før. Men, ej, det kunne være så fedt. Ej, det er helt vildt, hvor fedt det kunne være jo. Altså, oh my god. Nå, men jeg tror lidt, at det var derfor den her lille voiceover. Jeg håber virkelig, at du vil se resten af videoen. Og hvis du har lyst til at downloade den her café og lejlighed, så må du meget gerne gøre det under mit hashtag, som er HejSimming, eller inde på mit galeri, som også er HejSimming. Jeg håber egentlig bare, at du kunne lide videoen. Husk at like den. Husk at abonnere på min kanal, hvis du er ny, og tryk på klokken ved siden af, fordi så får du en notifikation for hver gang, jeg uploader en ny video. Husk følger også at følge mig inde på de sociale medier. Det stod i starten af skærmen. Husk at join min Discord-server. Der er et link ned i beskrivelsesboksen. Og så er der ikke andet at sige, end jeg håber, at I får en rigtig god dag. Og så ses vi i min næste video. I må have det rigtig godt. Hej hej. Once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me once now, baby, but I'll never let you in again. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I let you get to me, I let you get to me, get to me. I'll let you get to me.